Hej. Nu har jeg længe om længe før jeg kaster mig ud i det her vloggen. Jeg så en vlogger, en meget meget kendt vlogger, han havde den her med på et tidspunkt. Og da jeg så den, var det se den, det var nok til at mit hjerte sådan. Og at jeg bare tænkte, om den der er simpelthen nødt til at have den. Om det så får brugen eller ej, jeg skal bare have den. Det er et must have, og det er et smykke i sig selv, hvis man siger det sådan, om makeup. Det er Lancome, der har lavet en limited edition. Og nu er jeg ikke særlig sproglig. Nogle gange er jeg ikke bare dansk. La Rose er puder. Jeg tror simpelthen ikke, kan give mig ud i, hvad den hedder. Men det er simpelthen en blush highlighter. Rose. Yes, it's beautiful. Simpelthen en rose, der er highlighter puder udover, så man kan køre børsten henover og så putte på som makeup. Den er så fin. Jeg er så vild med den. Om jeg kommer til at bruge den eller ej, I don't care. Min kære lille baby. Jamen, jeg synes simpelthen, den er fantastisk. Den er så smuk. Jeg synes egentlig bare, at vi skal prøve at pakke den ud, så I kan se den. Og blive bare lidt mere så. Det må jeg godt. Det er helt okay. It's mine. Okay, det virker måske random at have sådan en blush highlighter rose med puder på, og man tænker også, ja, der er ikke særlig meget på. Hvis man bare prøver at køre sin finger på et af bladene, kan man nemt få en masse farve af. Men helt vildt. Let's use it. Pretty nose. Rose nose. Hun synes måske nok, at det er totalt idiotisk, at man kan være så glad for noget makeup. Men det her, det er bare the limited edition. It's pretty special. Og der var et eller andet i mig, der bare slet ikke har lyst til at bruge den, eller prøve den. Så det er mærkeligt. Man er bare så bange for at ødelægge den. Den er bare så flot. Den er bare absolut alle penge værd. Og så måske bare skal stå sådan her resten af sin dag. Yeah. It's beautiful. Men okay. Jeg kan ikke så blære med sådan en rosa og uden lige at lige en lille smule. Og lige på den ene side. Vi bliver nødt til det. Man kan måske godt lige ane det hvide pulver, der er kommet på penslen.
Altså jeg kan i hvert fald sagtens se, at den ligger lige her. Giver et lidt shine. Så gider jeg med. Den er smuk. Den er fantastisk. Man kan se den. Altså jeg føler mig som en lille barn, at jeg har fået den. Til det bedste legetøj ever. Og smukt, det selvfølgelig. Den giver ikke den her wow highlighter look, men den er der. Og den er smuk. Det er fantastisk. Altså hvis man går totalt meget op i makeup, og specielt lavet altså limited editions, og man synes sådan noget det er sjovt at have, så er man simpelthen nødt til det. Jeg er virkelig glad for den. Også selvom Mathias synes, jeg kan fjerne død, men det kan vi jo ikke ændre på. Så hvis du også rigtig godt kunne tænke dig sådan en her skøn af Matas, og jeg synes faktisk alligevel det er utroligt, at Matas har fået sådan en limited edition. Jeg troede faktisk kun, at det var sådan noget, der ville udkomme, hvis man kan sige det sådan, i USA. Det er lidt større, smartere lande. Det er lidt federe, end at skulle tage chancen og bestille den hjem fra nettet. Så kan jeg meget bedre lige at gå ned og købe de ting, jeg gerne vil have. Og få dem med hjem på armen sammen. Yes! It's